Hej. Ja, det er noget tid siden, vi har lavet en Wish-film, er det ikke det? Jo. Hvor lang tid siden er det? Cirka 3 år siden. 3 år siden? Nå. Så vi tænkte, at nu har vi bestilt noget igen, og så vil vi lige prøve at se, hvad det vil vise jer, hvad vi bestilte i hvert fald. Okay? Hvad er det der, de pakker her? Hvad er det, skal vi starte med? Den her. Den der? Og den, vi er i hvert fald lidt sikre på, at det er vi er lidt sikre på, at det er en Harry Potter tryllestav. Ja. Rigtigt. Og det er altid spændende, fordi man bestiller en masse ting, og så går der rigtig lang tid, og så kommer der lige pludselig et eller andet. Laks. Okay, den er så rimelig godt pakket ind, den her. Så skal vi lige åbne den her. Det er Harrys. Det var en tryllestav. Der er bubble blast. Hvor var den anden? Det er Dumbledores. Og hvis man kan lide Harry Potter, så er det her jo helt perfekt. Hvad er med kvaliteten, Christian? Hvad siger du? Den er godt nok rimelig god, den her. Den er fin. Ja. Kom her. Hvad? Jeg er verdens svækligste troldmand. Nå. Det var sgu da ikke den her, jeg ville have. Var det ikke det? Eller også så købte vi 2 af Dumbledore, skal vi ikke? Men det tror jeg ikke, vi gjorde. Jeg tror, det var en Harry Potter, og så en Dumbledore. Så fordi jeg kan huske, der var sådan en lyd her, hvor der var sådan nogle kugler på her. Også. Ja, det er fordi, der var 2 forskellige. Der var den gode kvalitet og den dårlige, og det her er den gode, vi købte der. Ja. De er så gode. De er så... Det er sådan virkelig stærkt, den her. Jeg ved ikke engang, hvilken en jeg synes er mit yndlings. Nej. Skal vi tage en til? Ja, Vi tager den her. siden. Vi tager den her nu. Den her lille en. Jeg tror, det er sådan en figur, man kan stille oven på hinanden, og så kan den gerne selv kunne samle sig eller et eller andet. Det må vi prøve at se, hvad det er for noget. Og så den har et underligt ansigt. Ja, den har faktisk lidt underligt. Det sidste ansigt. Det er lidt noget der. Det kigger vi på senere, så. Skal man så banke dem, eller hvad? Nå, men det er i hvert fald... Er det nemt, eller? Jamen, ved du hvad? Det her, ja, det er faktisk sådan en trylle... En trylleting, ja. Det tror jeg er til mig. Og så er der her der er sådan en lille manual med, hvordan man laver tryllenummeret. Jeg ved Og prøv at se, hvad der lå inde i den. Der lå der sådan noget snor og sådan noget. Så man skal, det er noget, man skal sætte den her ved øret eller et eller andet. Og så er der sådan en snor, som man så er sat i, så man ikke kan se. Så når den ligger hernede, så kan man sådan lige trække i snoren, og så gør den selv sådan her og samler sig. Så det tror jeg er sådan en trylletræk, du skal øve dig i, og så vise det til nogle andre. Men det der har vi i hvert fald... Det står på kinesisk. Står det på kinesisk? Altså det er Det er noget af det. Nej, det står også på engelsk, så... Ja. Godt. Jamen, det øver vi senere, det der. Så må vi se, hvordan det er. Hvad skal den næste pakke være? Det skal være den der. Den der store der. Den er også lidt tung. Det er ligesom Dracula, han døde af røgforgiftning. Okay. Det her, og altså, I kan godt se, pakken det bliver sådan lidt... den får lidt slag undervejs, åbenbart. Så det her, det er sådan nogle udendørs spotlys. Det kan du se på tegningen eller på billedet. Hvorfor? Det har vi jo allerede. Ja, vi mangler nede ved indgangen. Hey, var det ikke dem, vi havde engang? Og så er der sådan en sensor her på. Det gør vi også senere. Ja, det kan vi skrue op udenfor. Så er der sådan en sol. Den får sollys, den her. Det ligner skærmen er smadret. Den får sollys. Og så giver den strøm til lyset der, så man ikke behøver at bruge sådan en strøm. Men ellers så er det jo sådan nogle spots, som så lige spænder fast. Så kan man jo få dem i den retning, man gerne vil have dem. Nå, jamen den er fin. Prøv at se. Jeg gør det bare igennem hele videoen, så, hvis jeg kan. Og så skal vi have en ny pakke. Den blå. Det er den her. Den har det der blå noget på. Hvad er det for noget for? Jeg åbner lige inden jeg gætter, fordi så ved jeg nemlig, hvad det er. Okay, det er meget smart. Så har man set, at man gætter rigtigt hver gang. Ja. Hvad springer det? Jamen, jeg tror ikke, man skal springe den. Jeg tror ikke, der er noget tape den. Ja. Hvad er det? Selvfølgelig. Se, det er en højtaler. Er det en mikrofon? Nej, en højtaler. En trådløs højtaler. Er det en mikrofon? Med Bluetooth.
Og så kan du så høre musik eller lydbøger eller hvad du vil. Er det en mikrofon? Og så er der sådan lige, hvor du kan lade den op, tror jeg. Og du kan også putte et SD-kort i. Så det kan vi da prøve at se, om den virker. Skal vi prøve at se, om den virker? Ja. Bluetooth mode. Okay. Det er ligesom... Så finder vi den her i. Der er trådløs... Bluetooth, og den hedder T2, hedder den bare. Okay. Det er da god lyd, hva'? Hvor er det den der? Hey, boss bitch. Skubber dem til side som en moshpit. KBH, Vestegn. Uden de hele vejen. Den mest taget, mest citeret, den mest... Det vil man sige, den virker fint. Ja. Hva? Og det er også sådan en god kvalitet. Og så faktisk, prøv at se, hvad der er med her. Det ved jeg ikke, om man nogensinde får brugt, men der sidder sådan en lille ting her, man kan sætte i den her. Og det vil sige, at man kan faktisk hænge den på sin taske, hvis man vil det. Og så Så når man går hjem, eller hvad? Ja, eller du er på stranden, eller du et eller andet, eller hvad ved jeg. Så kan du lige høre noget musik. Så... Hva? Ja. Det var det, jeg tror, jeg har fundet ud af, hvad det er til, det dernede. Ja. Prøv at kigge på den her. Ja, nå. Så af en eller anden mærkelig grund er der sådan en lygte på din højtaler. Hvor Så smart. blinker den. Når det er, hvis du holder fest. Så er der fest. Sådan. Så skal vi videre til den næste. Ja. Ja, hvad fanden skal vi tage? Det er den der. Det ligner en banan. En banan. Men jeg har ikke set nogen banan, har vi? Nej, men far. Så prøver du at mærke på den. Men inden du mærker på den, så prøv at forestille dig en kartoffel. Det er lidt sådan rør eller sådan noget. Ja. Saks. Og det føles som om det er lidt bulet eller et eller andet. Ja. Nå. Hvad er det for noget? Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Hvad er det? Jeg skal lige se det ordentligt. Det er spændende, hvad det er, hva'? Ja. Fordi det ligner sådan et eller andet, der er viklet rundt om røret. Det er også det, nogle gange, at man glemmer, hvad der er bestilt. Og så er det ligesom en lille overraskelse. Ja, og det er sådan, det er ligesom, Det er da meget flot, det det der. er ligesom de der andre videoer. Så sådan en sløjt på. Det kommer også til at være sådan en video. Nå, ja! Love is eternal, står der. Tror du, det er sådan noget kærlighed sådan noget? Har du købt den til mor? Det synes jeg altså ikke, jeg har. Men nu må vi jo se, hvad det er. Den sidder også lige lidt fast på her. Er der bare en, der har hacket den? Det er Flat Earth. Ja, det er rigtigt. Det er det, bestilt. Der er jo nogen, der tror, at jorden den er flad. Og Mr. Beast, han har lavet sådan en video. ja, Ja. og hvad siger den i den? I Fortnite, der er der sådan en flad jord. Ja. Og så Sydpolen, var det ikke det? Det er sådan ismur rundt det om kan man se hele her, jorden. Ja. Hele det der, det er den der ismur rundt om den flade jord. Og så kan man så se, hvordan landene de ligger sådan i forhold til hinanden. Så på et tidspunkt, der var det også, de troede noget med, at det var formet som en donut eller en... Ja, det er også Ja, og så var de på hver sin side af jorden, var det ikke det? Jo. Ja. Så skulle de teste om... Ja, Det var et hul. og så hvis den var formet som en donut, så smagte den vel godt. Ja, det gjorde den ikke. Så spiste den jord. Så spiste den også. Nå, men det viser jo lidt, at der er jo nogen... Vi tænker lidt forskelligt alle sammen her på planeten Jorden. Eller på fladeplaneten, eller hvad vi nu siger. Så det var bare lige sådan en lille reminder. Så det er kort over den flade jord, så der er nogen, der tror, og der er flere, der tror, at jorden er stadig eller er flad, ikke? Jeg kan huske inden Du kan for mærke, at den er faktisk så flad, prøv at se. Ja, men bare, jeg kan huske, jeg har fået at vide af et eller andet, at der også er en fodboldspiller, der tror det. Er det det? Ja, at jorden er flad. Jeg tror, det er fodboldspiller, de også sådan lidt. Vi tager den sidste pakke. Ja, Den er her. bobleplast. Det er spændende, hvad det er her. Jeg gætter på, der er bobleplast. Men det, der faktisk er lidt sjovt, det er, at den købt på Wish, som vi jo selvfølgelig tror er i Kina. Men det her er ligesom om, den er sendt fra Sverige. Så jeg ved ikke, om de sådan sender til Sverige, og så sender til Danmark, eller det er egentlig bare en svensk butik, hvor man kan købe noget igennem Wish. De har luret, at der er nogen, der handler på Wish. Det her, kan du se, hvad det er? Det er sådan nogle... Nu er det sådan nogle øresnegle, Øresnegle, så man ja. kan tale sammen, eller hvad? Nej, ikke som man kan tale sammen, men det er i stedet for høretelefoner. Så putter du bare lige i Jeg øret, så synes, sidder sådan de... nogle har Lukas. Skal vi prøve at pakke den ud? Jeg tror faktisk, Lukas har sådan nogle. Ja.
Faktisk den er rimelig smart, den her. Det er der, hvor man sætter dem ned i, når man skal lade dem op. Og så heroppe, der er sådan en lille display. Så det er ind i ørerne, og så kan man så tænde. Er det også med Bluetooth noget? Ja, det er det. Så kan man sætte den her ud. Kan du se det? Så lyser den. Nå ja, Så kan du faktisk se, hvor meget strøm der er tilbage. det gjorde de også ved Lukas. 92. Ja, så der er 92% tilbage, når man køber dem åbenbart. Skal vi prøve at se, om de virker? Ja. Men altså, har det ikke også ligget der i noget tid, eller? Jamen, jeg tror bare, de har måske lavet den op der på fabrikken af, eller sådan noget. Nu siger den, den er connected i hvert fald. Og det er faktisk i begge to. Prøv her. De virker da rimelig godt, hva'? Mm. Og så er det faktisk... Har det også fedt, de der dutter, de får, så de sidder ordentligt? Jamen, hvis man har lidt mindre ører, så er der lidt mindre dutter her i. Der er sådan en ekstra dutter. Det er da et godt køb. Ja. Så det her, det er jo det, vi har valgt, eller det har vi faktisk ikke valgt. Det er det, Wish har valgt, at vi skulle modtage nu. Og så har vi jo lige vist, at man kan faktisk gøre nogle rigtig gode køb. Det eneste, vi lige mangler, det er, at vi skal lige teste, om den her lampe her, den virker. Og det er det eneste. Tryllestaven er rigtig, rigtig god kvalitet. De er sådan rimelig tunge og tykke. Højtaleren, den hører de selv, den virker, og så er der åbenbart også en lommelygte med i den. De her Airpods eller hvad de hedder. Ear for ører. Jeg plejer at kalde dem Airpods. Det kalder vi. De virker også, og der er den her lille opladerkasse, hvor man skal se, hvor meget strøm der er tilbage. Og måske også opbevare dem af. Rimelig god kvalitet indtil videre. Og så er der den her tryllelægen, som vi lige skal finde ud af, hvordan man lige gør det. Men sådan er det. Så skal vi sige tak og farvel. Og... Ja, men inden videoen slutter, så skal jeg lige se min actionfilm, som jeg nok kommer til at bruge 5 minutter på eller et eller andet. Altså bare lige, den var kun 10 sekunder eller et eller andet måske. Og den kommer her. Kim, du har glemt, hvem du er. Jeg hedder slet ikke Kim. Jeg er faktisk din bedstefar, og nu skal du dø. Og det tror jeg ikke på. Hvor var det langsomt skud. Det gør ondt. Jeg vil hjem. Så kan du lære det. Og det var den actionfilm. Den er meget god, var den ikke det? Jo, altså... Ja, altså, det kunne godt være, at jeg kunne lave en 2 måske. Så husk at like videoen, hvis I godt kunne lide den. Like videoen. Hej. Tak til